Hej, mit navn er Thorleif Jensen, og jeg har lige været afsted på kajaktur i 6 dage nu. Og en af de ting, som jeg har haft med mig, som jeg er blevet rigtig glad for, det er de her Kogatat Nomad støvler. Og det, der gør de her støvler så specielle, det er, at det er en blanding imellem neopren for neden og så nylon her for oven. Og det gør dem jo faktisk utrolig alsidige. Altså åbenlyst, så er det jo virkelig fedt at have på, når man skal søsætte kajakken eller når man skal i land. Så det er jo så fedt, at man kan trække støvlerne helt herop og så bare vade i land uden nogen problemer med vand i støvlerne. En anden fed ting, det er jo så også, at de kan rulles ned, når man enten sidder i kajakken eller bare går rundt på land. Så kan de rulles ned her, så sidder de her, og så bliver det lidt sådan nogle seje piratstøvler. En anden fed feature, det er jo så, det her nylon gør, at man faktisk kan kombinere støvlen med tørdragten og på en måde lave en dobbeltfals. Ved først at trække støvlen op og så tørdragten ned over og spænde til. Og så får man en rimelig vandtæt løsning. Det fungerer rigtig godt. Og en anden fed ting, det er jo så også, at de kan foldes ned til ingenting. Altså man ruller dem bare lige sammen, og så kan man have dem med i tasken. Så man kan jo også bruge dem, hvis man skal på fisketur, i stedet for et par store uhandige gummistøvler. En af de eneste, negative ting ved de her støvler, det kunne så være det her stykke her, hvor neopren og nylon mødes, hvor de så er syet. Og det gør så, at de bliver sådan lidt rigide, og de er ikke så fleksible. Så når man skal have støvlen af og på, så kan det godt være lidt besværligt. Men altså, det er jo bare en bagatel i forhold til alle de fordele, der kommer med den, vil jeg nok sige. Så ja, alt i alt så vil jeg sige, at jeg er rigtig glad for de her støvler. De fungerer rigtig godt både til vands og til land.